Så har jeg i dag været i gang med at lave et nyt genbrugsprojekt, som står her ved siden af. Og om lidt så fortæller jeg lige, hvad pokker det er. Men i dag så har vi fået Melanie med i værkstedet, ikke? Ja. Ja, fordi nu er det nemlig efterårsferie, og så er far hjemme en hel uge, og så skal vi lave en masse fis og ballade, både her ved værkstedet og alt muligt andet, ikke? Men i dag der har jeg lavet den her, og det er så fordi, at jeg har sådan en støvsuger her, som at jeg plejer at bruge, når jeg står og bruger min elhule med rundsav og sådan noget. Men problemet med den, det er, at der kan ikke være ret meget i den, så skal jeg tømme den hele tiden, og filter og stopper og alle mulige sjove ting og sager. Så i dag så har jeg lavet den tynde, som står her, og det virker så sådan, at den slange, som sidder ned heroppe i toppen, den er koblet til støvsugeren, og så har jeg så den anden slange, som sidder inde i siden her, og så kan jeg suge herfra, og så lander alle høvlesbundene ned i tynden her. Og det er en ting, som jeg går og tænkt over rigtig længe, at jeg skulle have lavet, men det er først nu, jeg har fået samlet alle stumperne, fordi at jeg skulle have sådan en sjov gummidims til at sætte i her, jeg skulle også ind til at sætte i her, jeg skulle også ind til at sætte i ned i støvsugeren. Men nu har den anden der fandt jeg lige den sidste, jeg manglede, så nu er det rigtig godt. Eller håber vi i hvert fald på. Jeg har tjekket, og det ser ud til, at det virker, men på mandag, så får vi en rigtig brugt, ikke? Ja. Ja, fordi der skal vi nemlig til at lave et projekt til Melanie og Madikken. Så lige nu der står mit radiatorskylderprojekt sådan lidt i stå. Og det er også en ting af genbrug, vi skal lave. Og når vi skal lave den, så skal vi høvle en masse træ, og vi skal save en masse træ. Og så vinder vi igen på genbrug, fordi at så får vi alt det der savsmuld ned i den her tynde. Og så kan vi genbruge det igen, ikke? Kaninerne. Ja, så kan vi nemlig bruge til vores kaniner. Så er vi fri for at skulle ud og købe noget. Så det er rigtig godt. Og mere kunne vi ikke finde på at sige lige nu, vel? Nej. Ej.